Kan jeg kigge på det? Og jeg dobbelt. Sådan der. Dobbelt. Sidde her sammen med Anton. Og way. Det bliver vildt det her. Ja. Prøv lige at se her. Der bliver også filmet herfra. Og jo. Herude foran, der sidder også. Hey Ben, nu kommer der copyright. Man ser det. What up? Åh, der kommer sgu et kamera der. Hvad så, man sidder og hygger her på forsiden? Vi sidder lige og hygger lidt. Jeg har jo faktisk et kamera main til dit. Ja. Hvad sker der? Jeg er bare fornærmet. De er fede, dem der. De er mega fede. Dyrhav og Brohave, det her. Og Dyrlund herovre. Og Dyrlund derovre. Dyrlund herovre. Det her, det synes Anton er rigtig sjov. Han elsker det. About the bass, no trouble. I'm all about the bass, Hvad så, mand? Hvad sker der? Jamen, det der sker, det er, at Oscar er kommet ud her på vores set. Jamen for helvede, det er en fantastisk dag, hvor en masse YouTubere come together. Lige nu er vi bare ude for at tisse, så vi er fire drenge her, der skal ud og... Hvad sagde du, mand? Kommer han lige der, hva'? Vi er lige på vej hen til det nye sted, hvor vi skal filme lidt. Og jeg skal slås. Skal du slås? Jeg skal være en fighter. En fighter? Jeg skal tæve en pige. Men hallo, det ved I også godt. Altså, ja, hvis der er noget, som brorhaven er, så er det en fighter. Jeg vil faktisk gerne lige fortælle noget. Da jeg var 12 år, der havde jeg det blå bælte i karate. Og det var ikke bare det blå bælte, det var det blå bælte med stempel. Med. Det er rigtigt. Og som han har ønsket sig, jo, og en chokolade og kager til. Og han hjælper snækker. Oscar og jeg, vi skal lige op og hente hans andet kamera. Jeg optager med hans. Det er sjovt nok, når det ligger på hans kanal. Ja, vi skal også se, om vi kan finde en tank, fordi at, det har vi lige brug for. Ja, vi skal lige op og have en hotter. En hotter. Hotter. En hotter. En hotter. Nej, vi skal faktisk... I må ikke sige det her til de andre, det kommer heller ikke til, fordi det bliver ikke lagt ud og sådan noget. Men vi skal faktisk bare op og have en fadøl. Er det ja, det, vi skal? Ja, vi skal have den største fadøl, man nogensinde kan få den på. Og det skal bare være sådan... Tror du ikke, de har de der støvler? Kan man ikke få sådan nogle støvler? Nå, sådan nogle, der er spearboots. Vi har fået nøglerne til Ford-bussen. Ford-bussen? Ford-bussen. The minivan. Vent. Hvad? Ved du, hvor vi skal? Tror du ikke bare, det er den her vej? Ryk bilen, men han sætter... Jo, vi går den her vej. Altså, der er en bil der. Vi går ned her. Hvad er det for en svamp? Så er det her, vil jeg mene, en meget giftig svamp kaldet... Lad da være med røn, Christian. Den der kan... Det er fucking godt lige. Jeg tror det er spidsnøglehat. Den hedder den er en fnøgrifne. Det er fra Afrika. En undskyld, en fnøgrifne. Okay. Den er. Og hvordan hvordan jeg skal bare lige hvordan staver man det? En fnøgrifne. Ja. Det staver man sådan f nøgrifne. Okay. Der er så specielt bogstav. Fuck it. Christian gider ikke pisse i offentligheden. Det er selvfølgelig også forståeligt nok. Nu skal vi bare hjem til hostel, og hvad er det, vi skal nu? Altså, vi skal bare hjem til det der hotel. Ja, og skal lige pakke ud. Ja, og ja. Og så skal vi bare hygge. Det er vores udsigt. Wow, ey, udsigt. Så skal vi ud og spise noget mad på et eller andet tidspunkt. Hvornår er det, vi skal... Nå? Det er inde på kontoret. Det er inde på kontoret? Ja. Nice, mand. Vi skal ind og spise mad på kontoret. Og ja, det bliver super hyggeligt. Og jeg kunne simpelthen ikke finde ud af, hvad jeg skulle sige til dem. Nå, bare noget med trash. Nej, du kan ikke komme med her. Du må ikke komme med. Hvorfor kan jeg ikke komme med? Hvad? Kan jeg ikke komme med? Nej, det var noget med, at du skulle løbe, var det? Skal det? Hej alle sammen. I kan godt se, at jeg måske ser lidt kvist ud lige nu. Jeg havde lige en mindre slåskamp med asfalten i går. Og det var asfalten, der vandt. Og det gik så ud over mit ansigt. Som I kan se her, der går alle de andre. Så ja, det her det er altså slutningen på min vlog. Og ja, det kan godt være, at jeg ikke fik vlogget så meget, men det er der vist. Lidt højse radio, ikke? Præcis. Hvordan har du det efter... weekenden? Jeg har det faktisk rigtig godt. Det er meget, det har været meget afslappet, men nu er jeg bare træt. Christian har det meget chill. Mega chill. Albert, hvem fuck har sagt, du skal være med i det her? Nå? Det er kun mig. Ej, drenge. Så bliver jeg. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses i næste vlog. Peace. Okay, er det en bitte fugl derovre byen? Nej, det er bare splag på din YouTube.
suffer.